Hvad har du her? Det er bare Magnus, der spiser, hvad er det ikke? Kan Magnus godt lide ris? Ja, du har rigtig sjovt hele. Sad. Så plejer man også at smide ris. Magnus, du vil gerne have nogle af dem, ikke? Hvad? Ja, du kan have en god bryllupshund. Smager det godt? Er det ris? Er det top?